Hej igen. Nu vil jeg lære jer et nyt korttræk, som hedder, det ved jeg ikke, jeg har lidt selv fundet på det. Ja, så lad os bare kalde det kommende frem træk. Ja, nå. Så starter med en kort. Vi tager et kort. Det der. 8. Okay. Og så får vi på toppen af bunken. Og så blander vi bare lige kortene. Og igen. Og lige sådan her. Lige sådan der. Og hvad ved jeg? Jeg lægger dem om på. Ser vi. Var det jeres kort? Nummer 4. Det var jeg ikke jeres kort. Hvad så med jer derude? Ja. Tak fordi I var med. Hej. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver trækket. Det der, det kommer et kort træk. Ja, det er lige meget om kortene bliver blandet så meget, det er lyst til. Det lyder lidt dumt. Det er meget bare kortene. Okay. Så får du dem til at trække et kort. Nu vil sige, at vi trækker det her. 9 og 7. Så du siger, at du lægger det op på toppen, men du lægger det nummer 2. Altså hvis du gør det samme som mig, fordi så sådan, uden din at se det, sådan, lægger det på toppen. Og så får du bare lige de 2 kort, så er du i hvert fald for de 2 kort, de kommer til at blive liggende op på toppen. Og så kan du lave alle mulige forskellige andre. Ja. Okay. Og så vender, og så når du er færdig med det, så er vi færdig med blanden, og så vender du det øverste kort om. Så spørger du om det er deres, så siger de nej. Så tager du et til kort her, sådan her, så holder du den her dame her, og så skyder du med tommelfingeren, den tommelfinger her, når du gør sådan, du holder dem sådan her, og så bliver den nærmest skudt hen, sådan, du skal nok lige øve dig lidt, men så bliver den nemlig lavet om til hjerter 7. Det plejer at se godt ud, når det virker. Kommer bare det sådan, og så var det så hjerter 7. Og ja, det kræver nok lidt øvelse, men ja, det var det træk. Tak fordi I kiggede med.